til Genfærdsfordriverne. Hej, velkommen til Spøgelsesfordriverne. I dag skal vi op og kigge på en af de meget velkendte lokationer her i lokalområdet. Heroppe ved de store træer derovre findes der en genfærd ved navn som Brændte Betty. Følg med, så vil jeg forklare det lidt. Brændte Betty er lidt af en lokal spøgelseshistorie, som i mange år ikke rigtig har vidst om var rigtig eller ej. Den handler om det her genfærd for mange år siden, som under heksebrændingerne blev brændt og dræbt herovre. Og så har man sagt, at træerne er ligesom kommet efter, fordi alt det heroppe det plejede at være bart. Og så hendes asker det har ligesom fodret træerne til at blive så store som det er. Og så siger man, at i nattens ulv og mørke kan man så nu vil vi gå op og se, hvad der er nogle efter aktiviteter af hendes genfærd. Du med? Det her er faktisk markeret af en meget fin gren der. Er det her, hun blev brændt. Og så kan man se, alle de træer her, der kom til levende, var her ikke dengang. Og det var en stor vej, og det var med plantet af frø og sådan noget, eller om det var hendes sjæl og hendes aske, der spredte sig og gjorde, at hun kom til liv. Er der ikke rigtig nogen, der ved. Så nu vil vi se, om vi kan bekræfte eller afkræfte teorien. Så vi kan se, bonger den lidt ud. Og vi kan høre, at der ligesom er en lille bitte smule af. Der kommer lidt mere der. Det må betyde, at der i hvert fald er et eller andet her, når vi får så meget interferens. Så nu vil vi prøve, at vi lige kan snakke med. Ofte, når vi får så knap i udflasen her, så betyder det, at de er lige her. Så nu vil vi se, om der er noget. Jeg prøver lige at tage videobogen. Brændte Bella, er du her? Det er hun. Det kan vi se, hun er. Er det her, at du døde? Det var også her, kan vi se. Så der er et eller andet om snakken. Har du fundet fred? Det har hun ikke. Det er ikke som om hun har rigtig lyst til at snakke med os i dag. Så jeg tror bare, at vi prøver en klassisk eksorcisme og prøver at se, om vi ikke lige kan få hende lagt i en sjælsfred. Vi kan se, vi vil lige tjekke efter nu, om hendes genfærd stadig er her med vores EMF-måler. Efter vi ligesom har udført det. Og som vi kan se, når vi lige tænder den, slår den ikke rigtig ud mere. Så vi har nok fundet genfærd og lagt hende til. Ja, fred. Det var dagens episode af Spøgelsesjægerne. Tak for i dag.